fin kjole. Se, julemanden. Og du var ikke sidste gang, da jeg var her. Jeg har haft en travl dag. Ikke så lige overskud. Du vil slet ikke styre det. Overtid. Jeg var bange fra den. Jo, det er den rigtige Men julemand. er helt rigtigt. Du ikke bryde barnets drømme. Ja, eller meget rigtigt. Jamen, det er også... Det er... Jeg var jo og aflevere en lille gave til dig, mens rentørerne, de skulle hurtigt hjem. Så jeg skulle hurtigt videre, fordi der var lidt problemer med sne. Jeg skal jo hurtigt hjem igen. Det var hyggeligt at møde dig. Det synes Fran også. Nej. Jeg tror godt, du kan betale ham for at komme til en lille fest, måske med vennerne. Det tror jeg også. Tilbage til trygheden med colaflasken.